Østergaard. Østergaard. Er du på kontoret? Østergaard, jeg skal lige tale med dig. Jeg skulle gerne låne... Østergaard, jeg skulle gerne låne nøglerne til transiten. Hvad er der nu? Ja, det, jeg har gode nyheder, Østergaard. Jeg er lige blevet kontaktet af kongehuset, og de har bedt mig om at komme og optræde på prinsgemalens fødselsdag. Så jeg tænkte på, om jeg kan få gæst til at køre mig, så jeg lige kunne låne transiten. Låne transiten? Jamen, det kan du ikke. Det kan du ikke. Hvorfor ikke det? Østergaard! Skat, lån ham nu den nøgle. Så her, så tag den. Mange tak, herre direktør. Jeg sagde den meget skæg, synes jeg selv, dans til prinsgemalens fødselsdag, hvor jeg lader Danmark møde Frankrig, kan man sige. Hvor jeg tager en croissant, I ved, det er den der fra det franske bageri, og så en dansk chokoladebolle, der så danser sammen. Det, desværre så kan jeg kan ikke tale fransk, jeg kan kun tale engelsk, og det er lidt ked af, fordi det kunne have været meget sjovt, hvis jeg kunne have talt fransk og oversat det. Jeg vil ikke engang være en croissant her for fransk. Hej Jørgen. Hej, Frøstegård. Efter en croissant møder en chokoladebolleopvisning hos kongehuset, lykønskede cirkusdirektøren ham ikke med succesen. Hvordan gik det med prinsen? Nå, så er der nogen, der spørger. Det er din mand jo ikke så interesseret i at høre noget om. Jeg ser med det nye billedflag. Så slår jeg tilfældigvis op på en side. Hvem er det, vi har der? Det er mig. Der er ikke et eneste billede af direktøren. Det er sådan noget, der igen lige... Nå, var der ikke et billede af direktøren? Jeg har aldrig set sådan en reportage før. Og så er det igen nogle af de unge skuespillerinder, der er forelsket i mig.